Hey, Big Bricks her med en opdatering på, hvordan det er gået i løbet af den første måned med opstarten på min Bricklink forretning. Så hvis du har lyst til at høre mere omkring det, så hæng på. Det er cirka en måned siden, jeg lavede min første video, hvor jeg fortalte omkring, hvorfor det var, jeg startede sådan en Bricklink forretning op, og hvorfor jeg lavede sådan en YouTube-kanal her. Og siden da er der sket lidt. Min Bricklink forretning, den er kommet op at køre, og hvis jeg har lyst til at tjekke den ud, jamen, så har jeg smidt et link ind i beskrivelsen nedenfor, så kan I altid gå ind og gøre det. Men ellers så, for jer, der har lyst til at prøve at starte sådan en Bricklink forretning op, jamen, så bare kast jer ud i det. Hvis I ser ind på Bricklinks hjemmeside, jamen, så står der egentlig, at det tager det tager op til 14 dage for at få lov at blive sælger derinde. Og hvis I synes, at I ikke gider at vente 14 dage på at få lov til det, jamen for mit eget vedkommende, så gik der cirka 3 timer, før jeg sendte tingene ind for at få den her verifikation, du skal have for at kunne få lov at sælge derinde, til jeg egentlig fik den. Så 3 timer fra da jeg sendte ind til at kunne komme i gang med at starte min forretning op derinde. Men ellers så vil jeg lige fortælle omkring de der ting og de erfaringer, jeg har gjort i løbet af det første stykke tid her, den første måneds tid, mens jeg har haft min forretning herinde. De ting, jeg lige sådan synes, man skal måske lige være opmærksom på, når man starter en forretning op derinde. Noget af det første, måske lige skal være opmærksom på, når man starter en Bricklink forretning op, det er, at du skal bruge PayPal til at betale derinde og købe noget derinde fra. Du kan også godt bruge MobilePay og bankoverførsel til at købe nogle ting derinde, hvis sælgere de kører med det. Men når du starter op som sælger derinde, jamen så i løbet af de første 3 måneder, og indtil du har 10 positive feedback eller 10 feedback derinde, så den eneste måde, du kan tage betaling på derinde, det er via PayPal. Så hvis du ikke har en PayPal-konto, jamen, så skal du i hvert fald starte med at få oprettet sådan en, så du kan tage betaling for din vare, du sælger derinde. Efter de der 3 måneder der, og du har 10 feedback derinde, så kan du begynde at tage en anden form for betaling. Så indtil videre, så kan jeg egentlig kun tage PayPal, som jeg gerne vil tage MobilePay. Men indtil om 3 måneder, og jeg har 10 feedback, så kan jeg begynde at tage en anden betalingsform derinde. Så det er i hvert fald det første, du lige skal have styr på. En af de næste ting, du skal lave, når du starter din Bricklink forretning op, jamen det er, at du skal udfylde omkring alle de kalder terms derinde, altså hvorfor nogle vilkår du sælger din vare på. Og jeg har ikke været vant til at sælge noget før og lave sådan nogle salgsbetingelser, så egentlig det jeg gjorde, det var egentlig at gå ind og kigge nogle af de forskellige stores, der er i Danmark, og kigge alle deres forskellige terms eller vilkår, som de nu kører med derinde. Og så egentlig se, hvad jeg synes, der ser fornuftigt ud, og så egentlig vælge det ud og egentlig skrive det ind i mine egne terms. Så det er i hvert fald en mulighed, man kan gøre, at bruge det, og så gå ind og kigge, hvad de andre de har, og så, fordi mig er egentlig det samme, som de har derinde. Men så bare få skrevet det ind i dine egne, de ting, du synes, der er fornuftige at bruge, som dine vilkår, dine salgsvilkår derinde. En af de næste ting, du skal have styr på, når du skal i gang med at sælge derinde, det er selvfølgelig, at du skal have styr på din shipping, og finde ud af, hvad det er, du skal tage for at shippe dine varer. Jeg har ikke før været vant til at sende en masse breve, eller sende noget som helst, så det var selvfølgelig noget af det, jeg synes, der var flest udfordringer med at finde ud af alt det. Det jeg egentlig valgte, det var at holde mig til en distributør. Altså jeg valgte at holde mig til PostNord, og så egentlig gå ud fra deres priser, og det de tager for at sende ting. Og så er det egentlig det, jeg har skrevet derind. Både deres priser, og så også, at det er PostNord, jeg bruger, så folk de egentlig er klar over det, når de køber fra mig. Man kan også sagtens vælge at bruge en masse andre, man kan sikkert spare nogle penge ved at bruge en af de andre, eller noget forsendelsestid. Men for mit vedkommende, som aldrig har været vant til at sende noget, jamen, så synes jeg egentlig, det var det nemmeste, det var at holde mig til en, og så egentlig gå ud fra den. Så kan det godt være på et eller andet tidspunkt, jeg finder ud af, jamen, når jeg begynder at undersøge nogle af de andre ting, jamen, så kan det godt være, at jeg begynder at bruge nogle af de andre distributører også til at sende mine varer med. Men det er i hvert fald, man skal have styr på de ting der, og så have det skrevet ind, som folk de også er klar over, jamen, hvad koster tingene for sendt fra dine butikker. Noget af det næste, du skal have styr på, når du skal lave forretning efter min bedste overbevisning, det er selvfølgelig, at du skal have styr på, jamen, hvordan opbevarer du alle dine ting. Og som I nok kan se bagved mig, så har jeg sådan en masse skuffereoler til at have alle de forskellige Lego-klodser i, hvor jeg kan have dem
og dele op, så de er nemme at finde, når der er nogen, der kommer og vil købe et eller andet af mig. Så det er selvfølgelig en rigtig god idé at få styr på alle sine ting, så de er nemme at finde for dig, når der er nogen, der kommer og vil købe noget, og så du har styr på, hvor dine ting de er henne. Så skal du ikke bruge en masse tid på at lede efter dem. Det var sådan lige nogle af de der forskellige ting, som jeg synes, der er rigtig vigtigt lige at styre på, hvis det er, at du overvejer at starte sådan en Bricklink-forretning op. Så er der selvfølgelig også alt det der med omkring at navigere ind i selve Bricklink, hvordan bruger man hele programmet og systemer og det derinde. Og der synes jeg egentlig, der ligger rigtig mange gode videoer på YouTube, som man kan bruge. Nogle af dem, jeg har brugt, det er blandt andet en, der hedder Just a Brick in the Bucket, som laver en rigtig fin video omkring, hvordan man navigerer rundt i Bricklink. Så hvis du overvejer at starte op, jamen, så prøv lige at tjekke nogle af deres videoer ud. Jeg kan også lige smide link ind til deres YouTube-kanal, så du kan se den. Fordi de laver nogle rigtig gode videoer til at navigere rundt. Så det er selvfølgelig på engelsk det hele. Så det skal jeg selvfølgelig være klar over. Men ellers generelt sådan lige min første måned, hvordan den er gået. Jeg havde egentlig en forventning om, da jeg startede op, at der måske ville gå en 14 dage, en måned inden den første år, der måske kom ind på et eller andet. Men jeg tror, der gik 3 dage, så det var selvfølgelig super fedt. Og jeg tror, i maj måned eller sådan noget, havde jeg 3 år, der kom ind. Så på den måde gik det egentlig bedre, end jeg havde forventet. Og indtil videre, vi har den 11. juni i dag, der er der kommet 8 år derind. Så det går stille og roligt fremad. Det går den vej, det skal. Så det er bare dejligt. Det næste, I egentlig skal have styr på, eller en ting, I egentlig også skal have styr på, det er selvfølgelig, I skal have nogle ting at sælge i butikken. Og jeg har egentlig planlagt, at jeg prøver at lave en video nu her omkring nogle af de ting, som jeg har sat til salg i min butik, hvor jeg egentlig viser, hvad det er for nogle ting, og hvordan jeg egentlig tænker, at jeg måske kunne tjene lidt på det, så jeg kunne udbygge min forretning lidt. Men den skulle gerne komme her inden for, forhåbentlig inden for en uge eller 14 dage, den video. Så tjek den ud, når den kommer også. Men det var ellers det, jeg lige vil vise jer og fortælle jer i den her video her. Men ellers synes jeg, det er noget ved at se omkring det her. Jamen så tryk lige på abonner, så I kan følge med i de næste videoer, der måske kommer. Og så ellers, hvis I synes godt om, så tryk lige på like-knappen. Så er det jo super fint. Ellers så ses vi bare i den næste video.